Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Grænsens helt store blandt selv slik kun 3 kroner og 92 øre per 100 gram. Hej med jer. Jeg står her i Frøs Arena sammen med Steffen Falk Simonsen og sammen med vores sportschef Kim Lykkeskov. Og i dag, der skal vi have overrakt en donation i forbindelse med håndsrækning 2020 til Sønderjysk Elitesport. Og Steffen Falk Simonsen, du har simpelthen designet og layoutet en plakat. Hvordan fik du ind i ideen til det initiativ? Jamen, det var sidste år engang, da havde jeg læst Vojensprisen for tredje gang, og så synes jeg, det kunne være spændende at samle alle trøjerne. Så det var at gå i gang med en masse research, og så kom der en plakat ud af det, det skulle så komme klubben til gode, synes jeg. Hvor mange plakater er der blevet solgt i forbindelse med det initiativ? Der er blevet solgt lige omkring 80, ja. Og der er et lille lager tilbage, så hvis man er heldig, så kan man måske stadigvæk få fingre i en plakat. Hvad synes du om den interesse, der har været omkring det? Det har været rigtig, rigtig stort. Vi var jo ramt af noget forsamlingsforbud og sådan noget, så det var lidt svært at få ud over stepperne, men da det så først rygtedes, at der var en plakat, så er det gået rigtig, rigtig godt. Og Kim Lykkeskov? Lige om lidt, så skal Steffen overrække den her plakat til dig, og der ligger også et beløb, som vi skal røbe lige om lidt. Hvad synes du om initiativet her fra Steffen Falk Simonsen? Ej, det er fantastisk flot, altså. Nu kan jeg jo se, jeg har været med i nogle trøjer siden fra de 97 til 04, men der er der nogle af de andre, der også er rigtig fede på retromåderne der, så, ja. Og nogle trøjer, jeg ikke helt kan huske faktisk, af dem, jeg også har været med til at spille i, så fantastisk flot stykke arbejde, det må jeg sige, det er imponerende. Jamen, Steffen, kan du ikke lige afsløre, hvad er det for et beløb, der så bliver overrakt? Jamen, der er simpelthen blevet indsamlet 21.030 kroner, for at være helt præcis. Helt fantastisk. Og nu har du nummereret den første, det er den første, ikke også? Det er den første. Ja, nummereret en, som du så vil overrække til vores sportschef, Kim Lykkeskov. Og Kim, har du tænkt over, hvor den her plakat, den så skal hænge henne? Ja, det har jeg. Nu har vi jo nogle fantastiske frivillige hjælpere nede ved os, og de render jo og bytter trøjer med diverse klubber, som vi nogle gange møder i ligaen, og også i træningskampe, når det nu er, og de turneringer, vi har været med i. Så jeg tænker, den får en rigtig, rigtig fin og fornem plads nede i deres rum, så alle, der kommer ind i det rum, når vi engang får lov til at åbne op igen, kan få lov til at se det flotte stykke arbejde, han nogle gange har lavet her. Det er en rigtig flot plakat. Skal vi ikke få den her plakat overrakt? Og det, nu skal I hen, I skal hen under ledningen, tror jeg, eller sådan noget af den stil. Sådan der. Og så er der 21.030 kroner til Sønderjysk. Og tusind tak til Steffen Falk Simonsen for det her flotte opbakning her. Og hvis I vil vide mere om, hvad det er egentlig, jeg Steffen laver til daglig, så kan I gå ind på steffenfalk.dk. I kan også følge med i en lille artikel, der bliver skrevet om Steffen her. Så Steffen, tusind tak for fantastisk opbakning. Vi ses forhåbentlig snart til hockey her i Frøs Arena. Ha' det rigtig godt. God weekend, når den kommer til jer. Moin.